Jamen, tak for ordet. Først og fremmest så skal jeg lige se, om avisen er til stede. Det er den det. Den er her, så vil jeg gerne sende en lille hilsen til jer. Jeg kunne se på jeres Facebook-side til morgen, at I også hylder grundloven. At I har ret til at skrive og ytre jer, som I vil. Og det er jo rigtig fint. Bare man så holder sig til fakta, så synes jeg også, det er okay. Så paragraf 77 hylder jeg, det synes jeg, I skal have lov til. Forleden, der holdt jeg en tale for en masse nydanskere og indvandrere ude i min fagforening, der ligger i Holbæk. Nu når jeg siger for nyligt, så hvis der er nogen fra Bornholm, så ved de godt, når man siger for nyligt, så kan det være for et halvt år siden, men det her, det var for nyligt, så jeg synes bare, I skal vide, at det var sådan, det var. Men på det her møde, der fandt jeg inspiration til den her tale. Jeg har tænkt meget over, hvad kan vi tilbyde nydanskere i vores fantastiske samfund? Hvad er det egentlig, at nydanskere de kommer til Danmark for? Hvad prøver de lykken for i vores fantastiske land? Og det spurgte jeg også forsamlingen om. Jeg forventede ikke noget svar, fordi jeg holdt min tale på dansk. Det var jeg blevet bedt om. Samtidig var jeg også blevet bedt om at være lidt strid eller skarp, om I vil. Og sådan blev det, men det vender jeg tilbage til om lidt. Først og fremmest så har jeg behov for at give udtryk for, at fremtidige politikere, særligt fra højrefløjen, de har travlt med i forskellige medier at fortælle, hvor dovne mine medlemmer er, særligt dem, der er ledige. De har også travlt med at fortælle, at vi skal stille en masse krav til vores udenlandske venner, men uden at definere andet, end vi skal sætte nogle grænsebomme op og andre ting. Det synes jeg selvfølgelig er noget rod, og særligt synes jeg, at når de her fremtrædende politikere, også samtidig siger, at de her basale rettigheder, som vi har som danskere via grundloven blandt andet, at vi har ret til at stemme, men også at vi har ret til sociale ydelser af forskellige slags. Dem skal man ikke have ret til, hvis man ikke tjener nok penge, hvis man ikke er rig, eller hvis man ikke har et arbejde. Og det synes jeg selvfølgelig er fuldstændig forkert. Jeg væmmes rent faktisk ved det menneskesyn, som den slags mennesker har. Jeg vil ikke nævne navne, men I ved sikkert godt, hvem det er, jeg taler om. Alle skal naturligvis have ret til de samme velfærdsydelser som alle, der sidder rundt om det her telt lige nu. Jeg kan stille spørgsmålet, om det er lønnen og indtjeningen, der afgør, hvor meget et menneske er værd. Det er et rigtig svært, men også meget frækt spørgsmål at stille. Betyder det, at direktøren, der tjener en hulens masse penge, er mere værd end pædagogen? Fordi han tjener mere, end pædagogen gør? Det kan vist ikke være rigtigt, at man definerer mennesker på den måde. Det synes jeg i hvert fald er forkert, men det er jo bare min holdning. Eksempelvis så passer pædagogen på det dyrebareste, vi har, nemlig vores børn. Det kan vel ikke måles op i noget, der er noget værd, eller penge, eller noget som helst andet. Men samtidig så medvirker direktøren også til, at mor og far, de kan tjene penge til at leve et ordentligt liv, og skabe sig en identitet i vores fantastiske samfund. Hvem er mest værd af de to, jeg nævnte her? Jeg kan ikke svare på det. Jeg ved ikke, om I kan. Det er i hvert fald ikke noget, at jeg mener, man skal definere på den måde. Men hvis vores medmennesker, indvandrere, andre, der kommer til vores land, skal have ret til vores velfærdsydelser og til andet, så skal vi selvfølgelig også stille krav til dem. Vi skal naturligvis i den snak også fjerne os fra de her fordomme, der er omkring, hvordan vi den forskellighed, vi ellers normalt hylder i Danmark. Men vi skal også turde sige det, vi mener. Og det er jo det, jeg mente fra start af, jeg siger, at vi har ytringsfrihed i Danmark, og det skal vi naturligvis hylde. Det bliver en forplumret diskussion, hvis ikke vi tør at sige det, vi mener, men på en ordentlig måde, naturligvis. Så jeg synes, vi skal stille følgende krav til dem, der ønsker at arbejde og leve i vores land. Og for det første, så skal de lære vores sprog. Jeg ved godt, der er nogen, der ikke kan, fordi man er analfabet og andre ting, men dem, der kan, skal lære, og ellers må de stærke i samfundet hjælpe med at få dem klaret igennem. Nummer 2, det er, at de skal leve efter vores normer. Den måde, vi lever på.
og acceptere den måde, vi lever på. Nu kan se, Signe sidder i meget lidt tøj dernede, og det er ilde set for nogen. Jeg synes, det er fint, og vi skal have lov at klæde, som vi har lyst til. Men hvis man indordner sig under de her få krav, som jeg blandt andet stiller, så får man mulighed for at leve i et rigt velfærdssamfund. Et fantastisk samfund, som vi har her i Danmark. Man får lov at leve et liv langt væk fra krig, utryghed. Leve i fred. Det er jo også fantastisk. Et demokrati, som ikke findes mage andre steder, til trods for de udfordringer, vi trods alt har. De er ikke særlig store. Hvis det kun går op i Lars Løkkes tøj, så har vi ikke ret store problemer i Danmark. Og ytringsfrihed som særdeleshed er rigtig, rigtig vigtigt. Vi har lov til at sige præcis, hvad vi har lyst til. Jeg mener bare, at man skal sige det med ordentlighed. Det betyder sindssygt meget for mig. Basale rettigheder, som dem jeg talte for nyligt i min fagforening, som de slet ikke kendte til. Folk fra Rumænien, Bulgarien, Estland, Letland, Polen, whatever. De kendte ikke til den slags rettigheder, som vi har i Danmark. Og det synes jeg virkelig, vi skal hylde. Og alt det har vi blandt andet på grund af Danmarks Riges Grundlov. Og den skal vi hylde, og den er jeg rigtig stolt af. Det var det, jeg vil sige. Rigtig god grundlovsdag.